Forstod du godt, hva'? Hvad fanden, Jacob? Det var bare lige for at sige, det havde vi altså sat knægte til, så er det tempopiv i dag. Nej, fordi jeg har stadigvæk ramt musik, så jeg må stadigvæk være en eller anden form for mester. Så tænker jeg, nej, hvad fanden, vi laver en kombi. Nå ja, okay. Det var bare for lige at sige det. Man kan nu det lige Så vil jeg jo tage den ene efter den anden af de her rødsløser, og så simpelthen tjekke min kursmål, du kan have. Så er vi forsigtigt. Nej. Men...